rytter nummer 49, vi har på banen. Og lad os med det samme sige, at der indtil nu kun har været 4 fejlfri rytter. Men det skal vi vende tilbage til. Skal vi prøve at følge forhindringerne, som de tager sig ud med en trekombination og et dobbeltspring. Og Dini Lund, det har til synligheden været en svær bane, når der kun er 4 fejlfri. Det har det. 49. Og de har ikke reddet så meget på tid, som man egentlig kunne forvente. De har reddet mere på at redde fejlfrit, på at redde sikkert. Ikke noget med at skære for meget hjørner. Nu kommer vi ned til trekombinationen. Det er den, der har givet de fleste fejl. Det er vandgraven her. De er vel nu klare. Og forløbet fejlfrit. Først det publikum klapper. De ved godt nu, hvor sværheden er på banen. De er belugt med den morsomme afstandning efter trav og fuldblod. Altså begge forældre avlede til vædeløb inden for hver sin gren. Og så afkommet her en fremragende springhest. Ikke særlig stor, men fyldt med muskler, fyldt med springevner. Og som vi sagde tidligere, det gælder om at gøre vendingerne så snævre som muligt for at vinde tid her i tidsspringningen. Nu mangler han kun dobbeltspringet og en enkelt forhindring mere. Skal vi have den femte fejlfri rytter? Det er noget af det, der er farligst at sige lige før den sidste forhindring. Og det lykkedes. Og tiden har de oppe til højre, og det fejlfri, det står øverst til venstre. Og det var altså den femte fejlfri rytter. Og så skylder vi vel at sige, hvem de øvrige er. Det er Michael Mads på chef fra USA. Han har ovenikøbt den hurtigste tid, 89,09. Det er mexikaneren Jorge Fernando Hernandez på Aldila med tiden 93 sekunder rent. Og det er endnu en amerikaner, nemlig Katie Monahan på Amadia.